skal vi også huske på de tidspunkter, hvor det er payback til politikerne, altså på valgdagen. Kunsten at leve med demens hedder den her udstilling, og det er fordi det handler om kunst. Og hvad er kunst? Jamen, kunst har to betydninger her. Det ene, det er, at kunst er et udtryk. Altså, kunst har noget på hjertet. Kunst vil fortælle noget, en historie, vil give udtryk for nogle følelser, nogle tanker, nogle idéer, nogle holdninger, eller nogle handlinger, eller nogle refleksioner. Ja, kort sagt, kunst får os til at filosofere over de muligheder, som livet bringer, over de tanker. Og når mennesker med en demenssygdom udtrykker sig via kunst, så får vi jo mulighed for at få et indblik i, hvad er det for nogle tanker, man gør sig som demensramt. Hvad for nogle følelser er der i livet med demens? Hvad for nogle refleksioner er der? Hvad for nogle holdninger er der? Hvad for nogle handlinger? Ja, kort sagt, hvad er det for nogle filosofiske tanker og udtryksformer, som demente har om livet med demens? Og når vi kigger på det, så er det ret tankevækkende. Vi kan jo selv prøve at kigge rundt. Noget, der slog mig, da jeg kom her et times tid inden vi gik i gang og kiggede, det er jo den livsglæde, som alle de her kunstværker udtrykker. Det er stærke farver, som Leila fortalte mig, at der var sket en forandring i den kunst, i den måde, hun udtrykker sig på. Der var kommet flere og stærkere farver i de malerier, hun laver nu, end dem hun lavede før. Og hvad kommer det af? Er det sygdommen, der skaber farverne, eller er det måske kunsten at leve med livet med demens, som gør, at man finder de lyse stunder, de farverige, de glade stunder frem? Og hvis vi ser på malerierne også, så er der mange smil. Der er ikke så meget sørgeligt i det. Livet med demens, det er en kunst at leve livet med demens. Det er en anden betydning af kunst, altså det her med at kunne noget kunstfærdigt, at have en færdighed. Der er ingen tvivl om, at livet med demens, det kræver altså sin mand og kvinde. Det kræver mange kreative tanker og løsninger, hvis man skal få hverdagen til at hænge sammen. Og man skal også have mulighed for det. Og det er det, jeg synes, det her er et rigtig godt billede på, hvis man skal bruge det ord, at de muligheder, og det var også noget af det, som vi hørte om før, at de muligheder, den ramme, der er blevet skabt, den tryghed, som det her projekt og alle dem, der støtter op om det, den tryghed, de har skabt, giver dem, der er ramt af demenssygdom, en mulighed for at komme ind til det inderste, de følelser, de tanker, det man har på hjertet, og så får vi andre glæde af at se på det. Og det er det, jeg synes, man kan tage med sig hjem, når man kigger på det her. Det er den tanke, der hedder, hvad er det vores opgave er? Vores opgave som de nærmeste, som venner, som kollegaer, som Alzheimerforeningen, som politikere, som naboer, i det hele taget, hvad er det for nogle muligheder, vi har for at kunne hjælpe, støtte og give de mennesker, der er ramt af en demenssygdom, de bedste rammer, så det, der kommer fra deres hjerte, kan få et udtryk til de farver, de besidder, så de liv, som de har, kan få det kunstneriske udtryk, som de. Det synes jeg er det tankevækkende at tage med sig hjem herfra, og så i øvrigt glæden ved at se på alle de her fantastiske kunstværker. Så jeg vil sige tak for den, og så vil jeg foreslå, at vi udbringer et hurra eller et skål for alle kunstnere, fordi det er jo dem, der har været grunden til at være her, det er dem, der har skabt det, som vi skal glædes over. Og så har jeg selvfølgelig fået et glas. Jeg foreslår 3 korte programmer i lang